sinusrelationerne, som vi kan bruge til at beregne vinklerne og siderne i en trekant. Og der bruger vi så de formler, som jeg har skrevet op her, som hedder lille a delt med sinus til store A, og lille b delt med sinus til store B, og lille c delt med sinus til store C. Og vi kan så opstille en formel, som hedder en halv gange AB gange sinus til store C. Og den formel, den kan vi så regne videre på, så den kommer til at hedde en halv gange AB gange sinus til store C, divideret med en halv gange AB gange C. Og vi kan så reducere i den formel, fordi vi både har en halv til at stå heroppe og en halv til at stå hernede. Så den kan vi bare slette. Og det samme gælder så for AB, og den kan vi også slette. Og så har vi så sinus til store C og C tilbage. Og der får vi jo så formlen sinus til store C delt med C. Og vi kan så, for at gøre det for de andre, så kan vi jo så bare indsætte nogle andre bogstaver. Og vi kan også vende formlerne om, hvis vi vil have den anden version. Her film vil jeg fortælle om den første del af kosinusrelationen og bevise den, hvor højden fra A falder inde på trekanten. Jeg har en trekant her, og hvor højden fra A falder indenfor. Heroppe har jeg brugt Pythagoras for den lille trekant. Her, hvor jeg har omskrevet, så jeg har isoleret H i anden, den vi gerne vil finde. Og det samme med den her nede under, den der, hvor jeg har omskrevet det og brugt Pythagoras. Og når vi har de to, som giver begge to H i anden, det betyder, at vi kan sætte alligevel-tegn mellem dem. Så vi siger C i anden minus A minus X i anden lige med B i anden minus X i anden. Først vil jeg isolere C i anden, og det gør jeg ved, at det bliver sætter ensbetydende tegn imellem C i anden lige med, og for at isolere C, så skal vi plus med A minus X i anden på begge sider. Så det bliver lige med B i anden minus X i anden plus A i minus X i anden. Når vi har fundet den, så skal vi ophæve parentesen, så det bliver til C i anden lige med B i anden minus X i anden plus, og her har vi så en kvadratsætning, så det vil sige første led plus kvadratet på anden led plus eller minus dobbelte produkt. Altså hvis vi har A i anden, A plus B i anden, så vil det i dette tilfælde blive A i anden plus B i anden plus eller minus det dobbelte produkt. Og det samme har vi her, så det bliver altså A i anden plus X i anden minus det dobbelte produkt. Når vi har det, så kan vi se, at vi har minus x i anden og plus x i anden, så de går ud med hinanden. Derfor reducerer vi bare minus 2x. Så har vi her, vi ved i forvejen godt, at x heroppe er lige med b gange cosinus til c, fordi cosinus til c, altså vinklen c, den finder vi ved, at dividere den hosliggende katene med hypotenusen, c, der. Og for at så isolere x, så ganger vi med b på begge sider, så det bliver b gange cosinus til c lige med x. Så i stedet for at vi skriver x hernede, så skriver vi c i anden lige med
nu bytter jeg om på b og a. Det bliver a anden plus b anden minus 2a gange, eller 2 gange a gange b gange cosinus til c. Og så har jeg bevist første del. Ja, i denne video vil jeg bevise anden del af cosinusrelationen, hvor højden fra a falder uden for trekanten. Jeg tegner en tegning her, hvor højden fra a falder udenfor. Ligesom i første del har jeg brugt Pythagoras til de to trekanter og fundet ud af, hvad der er det samme som h, og derfor sat er lige med tegn imellem. Og reduceret og regnet ligningen ud nedad. Og så kommer vi til det samme problem igen, ligesom sidst, hvor x er lige med er noget andet, end der står. X, det er lige med minus cosinus. Jeg har en vinkel her, hvor vinkelsummen den er 180 grader. Derfor er x lige med, eller x er ikke lige med, men minus cosinus til c er lige med cosinus til 180 grader minus c, eller ja, c. Og det er det samme som den hosliggende katete, i dette tilfælde er x, divideret med hypotenusen, men i dette tilfælde b. Og hvis vi reducerer det, eller hvis man ganger med x på begge sider, så bliver det altså til x lige med, vi ganger med b på begge sider. Så bliver det altså x lige med minus b gange cosinus til c. Og det skriver vi så hernede. Ensbetydende tegn imellem. C anden er lige med a anden plus b anden plus 2 gange a gange minus eller plus b gange cosinus til c. Fordi jeg siger plus, det er fordi at cosinus bliver regnet på x-aksen og kan derfor blive både plus og minus, kan give to vinkler. Så er den bevist. Go! Tredje del af cosinusrelationen er, hvor højden fra a er sammenfaldende med trekanten. Og til det der bruger vi Pythagoras, som er c anden lige med a anden plus b anden. Og så har vi også, at cosinus til store C er lige med cosinus til 90 grader, som er lige med 0. Og til det der laver vi så en endelig formel, som hedder c anden lige med a anden plus b anden minus 2ab gange cosinus til store C. Og vi vil så bevise, at formlen her ender med at blive det samme som den her. Så det er cosinus til store C lige med a anden plus b anden minus c anden divideret med 2ab. Og for at bevise det, så laver vi så en formel, der hedder c anden lige med a anden plus b anden minus 2ab gange cosinus til store C. Som vi så laver om til 2ab gange cosinus til store C, som er lige med a anden plus b anden minus c anden. Og det laver vi så om til en formel, som hedder cosinus til store C, er lige med a anden plus b anden minus c anden divideret med 2ab. Og til sidst så får vi så formlen, som hedder c anden lige med a anden plus b anden minus 2ab gange cosinus til c, som så er den formel, som vi lige har bevist. Ja. Vi har den halve appelsinformel, som hedder t lige med en halv gange a b gange sinus til c. Og normalt, hvor vi finder arealet, det er, at den hedder t lige med en halv gange højde gange grundlinje. Og det vi gerne vil bevise i den her video, det er, at den her ligning er egentlig det samme som den her. Og det gør vi ved, at vi omskriver det til, at det hedder en halv gange h gange b, som er højden af grundlinje. Det er lige med en halv gange a gange b gange sinus til c.
Og når vi så reducerer det, så kommer det til at hedde h er lig med a gange sinus til c. Og når vi gerne vil have sinus til c til at være alene, så kommer det til at hedde h divideret a er lig med sinus til c. Og det kan vi så bruge, når højden den falder inden for trekanten. Og den her trekant den hedder D, B og C, og der vi gerne vil finde C's vinkel, og vi skal bruge sinus, så skal vi finde den modstående katete og hypotenusen. Så den her, for at vi kan finde den her vinkel, så hedder den sinus til C, det er lige med h divideret med a. Så er det det samme som det er herovre. Den her gang skal vi bevise, at sinus C er lige med h divideret med a, også kan bruges i en trekant, når højden falder udenfor ved vinklen C. Altså det her det er vores oprindelige trekant, den her, men højden falder ned til vinklen C. Og den trekant, vi så skal bruge, det er C, B og D. Og det kommer så til at hedde, at vi igen skal bruge sinus. Sinus til C er lige med sinus, hvor vi så siger 180 grader minus vinklen C. Og det bliver igen lige med h divideret med a. Så den her, den kan man også bruge i den her trekant. Ja, vi skal så igen bevise, at sinus til C lige med h divideret med a, også gælder, når højden falder udenfor ved vinklen A. Og det gør vi, det her det er vinklen A. Så skal vi så lave en højde her, hvor det her kommer til D, og den her kommer til H. Og vi skal igen finde vinkel C, så det er den her trekant, den store trekant nu her, vi så skal udregne. Og da vi igen bruger sinus, så skal vi finde den modstående katete divideret med hypotenusen. Så igen, der kommer den til at hedde sinus til C lige med h divideret med a. Og det beviser så, at når højden falder uden for trekanten ved a, så gælder det her også. Som det sidste, så skal vi så bevise, at sinus til C lige med h divideret med a også passer, når højden falder på trekanten. Så vi har højden her og et a, og vi skal igen beregne sinus til C. Så når vi så har, vi skal bruge den modstående katete og hypotenusen, altså det kommer igen til at hedde sinus til C lige med h divideret a. Så når højden falder på trekanten, virker det her også.